vi har kokketræf herude i Fødevarepark Skjern Enge i dag. Vi befinder os lige nu i Foodzone, og der har vi besøg af 14 af Ringkøbing Skjern Kommunes madkunstnere, altså kokke, der har brænder for deres fag og brænder for det at lave mad. Og hele formålet er at få sat fokus på de lokale råvarer og få drøftet og snakket netværket og fundet ud af, hvad er det for nogle fælles udfordringer, vi kunne stå med, hvordan løser vi dem. Søren Holm og jeg her fra Center for Fødevareudviklingen, vi er ligesom katalysatoren imellem både kokkefaget, kokkene og restauranterne og de lokale fødevareproducenter, så ligesom at prøve at se, hvordan får vi skabt et endnu større samarbejde, hvordan bliver de lokale fødevarer mere synlige, mere tilgængelige, og i det hele taget få sat fokus på det. Det tror vi på er med til at løfte vores område endnu mere, når vi bor i naturens rige og forankrer det også med vores rigtig gode fødevarer. Så målet er selvfølgelig at få endnu flere lokale fødevarer på menukortet. Det er blandt andet det, vi bruger kokketræffet til her. Prøv at lave noget på benene her. Eller får du dem altid som filet? Jeg får dem som hele. Vi plejer at købe en kasse. Så. Altså, der er jo stor markedsandel, de kan udvide ind i. I og med, du sagde, de importerede langt største del af deres laks. Jamen, de importerer kun. Er det så mange steder? Ja, det er det. Så laver jeg noget. Det kan jeg godt lide, når folk giver det dejligt. Hvad tror jeg faktisk? Jeg stod på en op. God overvare. Og vi skal selv spise det. Det siger det vigtigt, at man rigeligt med smør, når man steger forår. Når du laver sådan en kemisk kogning, så den næsten bliver tilberedt, ja. Det er citronsaftet, der gør det. Nå. Ja, så den er marineret med olie og citron. Jeg ved ikke, hvad tanken er. Det bliver nye langsomt. Det er snart spids, det er lige så godt som flit. Ja, ja, så det ser delikat ud. Det kunne være rigtig rart, hvis I ville hjælpe os med at sige, det mangler I. Vores mango.